God aften. Mit navn er Sarah Woodall, og jeg er turismechef i Sydgrønland hos Innovation South Greenland. Der er en revolution på vej inden for turisme i Grønland. Det kan man mærke. Og Sydgrønland skal udvikle sig i takt med den nationale kurve. I dag har vi flere byggeprojekter på tegningsbrættet, og de skal være med til at tiltrække en mere købstygtig type turist. Vi er så glade for sådan nogle projekter, fordi de bidrager til produktudvikling, sæsonudvidelse, og de skal hjælpe løfte turisme i Sydgrønland til det næste niveau. Men de vil kun blive aktuelt, hvis Sydgrønlands kommende Nordatlantisk Lufthavn bliver i sin oprindelige form. Det første projekt er et moderne luksushotel med spa-faciliteter, et dark sky udkigsrum og sin egen turisme service certifikatprogram. Og projektansøgerne har sagt, at deres direkte motivation for at bygge dette her hotel er den kommende lufthavn og sin mulighed for direkte internationale adgang for gæsterne. Det næste projekt er noget, som Kommune Kujalleq selv klargør for fremtidige projektansøgere. Og det er nemlig en turisthytteby i et område, som er forholdsvis tæt til Qaqortoq, den kommende lufthavn og vejen. Det har et flot udsigt til Apatsivik og Igalikufjord og UNESCO verdensarvsområde. Og der skal være plads til ca. 20 arealer, det vil sige 20 private turisthytter. Og flere lokale operatører har vist betinget interesse i sådan et område, men alt afhænger af lufthavns byggeri. Nå, det var en gammel udgave. Det tredje projekt er et eksklusiv lodge i en af Grønlands og Sydgrønlands allersmukkeste fjord. Grunden arealets fjernliggende beliggenhed og eksklusiv beliggenhed, så er tilgængelighed bydende nødvendigt for at sikre, at disse gæster kan komme frem på samme dag. Den ligger i en af de sydligste fjorde, så derfor skal en nordatlantisk lufthavn ligge centralt i regionen. Projekter som disse, de er så spændende, og det er et fælles måde på tværs af alle administrationsniveauer. Så lad os sikre, at den grundlæggende infrastruktur er der, for at disse projekter kan lade sig gøre. Selvstyrets kommende turismestrategi 2021-2023 forudser et øget besøgstal. Og det nationale turistråds kommende strategi fra 2020-2023 satser også på øget efterspørgsel, dog fra bestemte markedssegmenter, som for eksempel adventure turister. Men Visit Greenland arbejder på, at der er turisme hele året rundt i hele Grønland. Og så sidst, men ikke mindst, har vi i Sydgrønland med vores kommende strategi 2021-2025, vi har dedikeret os til et håndfuld af must-win battles, det vil sige de kerne emner, som er strengt nødvendige for at understøtte turismeudvikling. Og infrastruktur og tilgængelighed, de er fundamentet til turismeudvikling. Når de er på plads, så kan vi komme ind som Destination Management Organization og lave vores markedsføring og sales aktiviteter. Men først, når infrastrukturen er på plads. Og vi forstår tilgængelighed således. Evnen til at komme frem til sin slutdestination med så lidt besvær som muligt. Vores turister har valgt frivilligt Sydgrønland for deres ferie, så lad os sikre, at de kan komme frem i god tid og opleve alt, hvad de vil. De skulle kunne komme frem med så få mellemlandinger som muligt, og dermed i så kort tid som muligt. Og vi ved jo alle sammen, at mellemlandinger de er desværre ensbetydende med højere risici for uregelmæssigheder og uforventet tid væk fra sin destination. Og der er en bevist
positiv korrelation mellem tilgængelighed og turisme. Når Sydgrønland er let tilgængelig, så kommer turister. Prøv at se. I denne graf kan du se antallet turister per måned, der bor i betalt overnatningssteder. Og det er klart, at sommersæsonen fra juni til september, det er der, hvor langt de fleste af vores turister kommer. Hele 93%. Fra oktober til maj måned, der har vi et frygteligt lavt besøgstal. Det er ikke tilfældigt, at sommersæsonen er der, hvor Sydgrønland er let tilgængeligt. Vi får vores første internationale flyvning i medio juni, og den sidste tager sted i slutningen af september. Som en absolut minimum skal den kommende Nordatlantisk Lufthavn facilitere de samme forbindelser. Om sommermånederne så har vi 4 ankomster per uge direkte fra udlandet. Turister kan let nå deres slutdestination med blot en mellemlanding, hvis de skulle videre fra Narsarsuaq. Som sagt, dette mønster, det skal faciliteres af den kommende lufthavn. Bortset fra sommersæsonen, så er det ret besværligt at komme frem til Sydgrønland. Fra oktober til maj, der skal alle rejsende over Kangerlussuaq eller Nuuk, og i noget tilfælde begge dele. Så med 2 til 3 mellemlandinger og flere dage, inden man når sin slutdestination, så er det ikke overraskende, at vores turisme besøgstal styrter. Kun 7% af vores turister besøger regionen i denne her periode uden direkte forbindelser. Og sådan ser rejsemønstret ud fremover, hele året rundt, hvis planen skal ændre sig og landingsbanen skal forkortes. Med en kortere landingsbane, så kan vi ikke få direkte flyvninger fra udlandet. Og vi risikerer at miste den turisme, vi allerede har. Vi kan jo ikke udvikle os med mindre infrastruktur og større rejseudfordringer. I det værste tilfælde, hvis landingsbanen forkortes, og vi kan ikke få internationale flyvninger, vi risikerer at miste alle de sommerturister, fordi de vil vælge en anden destination, som er mere tilgængelig, mere pålidelig og billigere. Det kan godt være, at andre ønsker dette rejsemønster for os, men det er bestemt ikke, hvad Sydgrønland har behov for at vi kan nå vores vækstmål inden for turisme og andre brancher. Jeg gentager, der er en revolution på vej, og Sydgrønland skal være med. Derfor skal I holde fast på den beslutning at bygge en 1500 meter landingsbane med mulighed for udvidelse til 1800 meter. Godt nok.